Sidste år, der lavede Noma en takeaway burger, som blev så psykopatisk hyped, at de nu har valgt at åbne et fast sted, Pobble Burger. Og vi har lige været inde og hente en røvfuld burger, så skal vi altså finde ud af, om det der Noma Burger smager det Michelin. Velkommen til Stunt Food. Velkommen til nok den mest hyped burgeroplevelse. Lad showet begynde, altså. Den her sovs indeni. Jeg har lige kørt den ind med sådan noget senaps-vibe. Frækt. Cheddaren smager virkelig meget af cheddar. Nogle gange så kan sådan en cheeseburger, der kan man blive i tvivl om, der overhovedet er ost i. Det er du ikke her, mand. God luftig bolle. Virkelig frøden sovs indeni. Og så sådan en ret klassisk tynd patty, som er sådan flad på begge sider, hvor den lige bliver sådan lige brændt ude på kanten. Den bliver sådan lidt karamelliseret. Og frøden pickles indeni. Men jeg vil sige, den har ikke den der, bøffen har ikke den der store juiciness, som man kender fra gasolin eller sådan noget større greasy burger. Det er lidt mere sådan en fast food patty på en eller anden måde. Jeg tror faktisk, at the condiments indeni er de mest klasse. Jeg må faktisk indrømme, at jeg havde på en eller anden måde forventet, at når nu det var en Noma burger, at der ville være sådan en eller anden, er det en eller anden fermenteret smag, er det glaseret med et eller andet syret, eller sådan et eller andet, der lige sådan tager det fra cheeseburger-niveauet over til Michelin-verden, ikke? Det er en fucking god burger, det er en god cheeseburger, men det er ikke sådan en, der er ikke det der sådan, okay. Jeg kunne sikkert godt gå hen og blive afhængig af den der burger sauce, vi kører her. Den er klasse. Det var 115 kroner. Snip, snap, snude. Mine damer og herrer, frygt ej. Vi skal videre i programmet. Tag mere i posen. Vi skal altså også lige prøve at smage på deres pommes og urtemajoen. Michelin pommes, mine damer og herrer. Her, der finder du ud af, at der er nogen, der ved, hvad fuck de laver. Så de laver sådan en her urtemajo. Fuck, den er prøvet. What? Det er også en god pommes. Rimelig tyk, hård skal. Sådan er sprød, sådan en ret tyk del af den er sprød. Og så lidt blød ind i midten. Men jeg vil lige have løgsovs. Den her urtemajo. Den er foran, mand. Den er sådan, den er frisk. Der er sådan lidt duft af sådan lidt sommergræs. Der er sådan, det dufter som sådan at stikke hovedet ned i en køkkenhave og så bare. Okay, spændende, mand. Deres veggie burger, den har jeg altså glædet mig til at prøve, den her. Det ser bare vildt ud. Det er jo et psyko-eksperiment, de har i gang i der, ikke? Det er quinoa, som ligger, fermenterer, så bliver det glaseret. Altså, okay, nu begynder vi altså at nærme os sådan der nogen, der sådan lige prøver at gå en ekstra mil for en burger, ikke? Fuck, det er en god burgeroplevelse, det der. Altså sådan, som et vegetarisk alternativ til alligevel stadig at være sådan burger, ikke? Hvor nogle gange, det kan sgu godt ende ud i noget værre sjask, det folk får rodet sig ud i, når de prøver at lave vegetarburger, ikke? Her har man fucking lavet en sindssygt velsmagende, juicy, crispy on the top patty. Tak. Jeg ved ikke, hvor meget jeg kan smage sådan en fermentering. Det er måske også et spørgsmål, om den proces bare ligger i at få det til at blive fast som en patty, så den kan være juicy i midten og sprød udenpå. Det er den bedste vegetarburger, jeg nogensinde har fået. Okay, som drikkevarer, damer og herrer, der har vi sgu givet 100 kroner. Den her lille lommelærke. En Bloody Frankie.
Det er altså noget, hvordan fanden, det er noget juice. Så er det sådan noget fermenteret kirsebær. Jeg ved ikke, hvad der sker, og hvor sygt de har haft det, da de har lavet den her. Men det er en fin lille satan, som holder den holder en 13,3%. Så skal en buzz til din burger, så er det altså Frankie. Dufter dejligt. Skål. Det er en fucking speciel drik, det her. Wow. Shit, det var alt andet, end jeg havde forventet. Det er virkelig frøderen, jeg havde så ikke regnet med, at det var denne her vibe, jeg skulle ud i. De har formået ret godt at få det der sådan, fra en Bloody Mary, så har du lige det der tomatet og sådan chili sparkle, ikke? Den smager virkelig sådan der. Den har sådan en eddike smag fra Tabasco-agtig vibe, og sådan en helt umami-tomatet vibe også, uden at have tomat i. Fuck, den synes jeg næsten, man skal prøve den her, fordi det er fucking skørt. Det er sådan en smagsoplevelse her, du kun får af sådan nogle typer som Noma, som eksperimenterer, som prøver alt muligt fucking syrede ting, smagsnuancer, som du aldrig kan finde frem hjemme i dit køkken derhjemme. Og det er det, de fucking kan. Klasse. Endnu en side. Deres coleslaw. Tænk, det bliver man sgu også lige nødt til at prøve. Det er altså ikke den der coleslaw, som du får til dit familiearrangement, hvor der er grillmad, og så er en eller anden, der har lavet en coleslaw. Helt våd. Det med rødkål og alt muligt spændende. Den er flot, og den dufter sindssygt. What? Den er frøderen. Crunchiness. Er sådan en mynte, tror jeg. Dejlig citrus. Smager bare genialt det her. Sur gang kål, ikke? Og så en sur Bloody Frankie til. Så har maven det altså godt. Ja tak. Det var fandme det fra Popple. Smagte af Michelin. Det ved jeg sgu ikke helt, men det smagte af nogle fucking gode burger. Blandt andet den bedste vegetarburger, som jeg nogensinde har smagt. Dagens optur, det bliver altså den der coleslaw der, som var sådan... Shit, der begyndte det altså at smage lidt af Michelin, mine damer og herrer. Så hvis du kommer herned, så husk, lad nu være med bare kun lige at køre burger og pomfritter. Bestil de der sides til. Det er altså der begynder sådan lige at prikke til nogle af de gode steder. Tak fordi I kigger med. Bliv ved med det. Send det til en, der ikke har fået en Popple burger endnu. Og så ses vi for helvede snart igen. Hej!